Hej og velkommen YouTube. Vi vil lave en lille intro til vores nye kanal, som hedder DK Awesome Gamers, og det kommer til at stå lige nu. Og det vil jeg bare sige. Og hvad er det? Hallo? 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 Nå, du der? Hej, hvem er du? Jeg får det her. Hey, hvem er du? Ja, det er godt. Og vi vil simpelthen lave sådan en kanal, der hedder den der, du ved, DK Gamers, nej, Awesome Gamers, DK Awesome Gamers. Det vil vi tre lave. Blinklys. Og vi vil måske game på den her server her. Og det er Stets. I må gerne join den. Det også. I må gerne join. IP'en kommer. Og IP'en kommer ned i beskrivelsen. Ja. Var det det? Nej. Vi skal lige vise lidt rundt på serveren, din gave. Nå ja. Okay, det er simpelthen sport. Der står reglerne herovre. Det kommer langt udefra, jeg viser det lige hele. Så kommer vi ned her. Det er reglerne, men den er ikke helt færdig endnu. Skal jeg lige læse her reglerne op? Ja. Regler. Tal pænt. Kun Dead Guy 127 og Folder 1-3 understreg for at kunne. Må snakke grim. Det er altså lige de regler, vi har nu. Ja, de gode regler. Det er de gode regler. Men der skal nok komme noget mere ud. Hallo, prøv lige at kigge ned i chatten. Lige om lidt. Sådan der. Ja. Vi ses. Hvad nu lidt? Hvad nu? Vi ses. Fuck dig, det Der kom en regel til. Lol, do you wanna be a HeroCraft? Der kommer lige en regel til, den skal jeg lige lave her. Hvem er det? Hvem er det? Nå, det er en eller anden random. Ja, selvfølgelig, hvorfor smadrer jeg? Det var ikke mig. Hvem er Ja. Fuck, det ser dumt ud, når de har sådan en skov i hånden. du? Vi ses. Ja, ses. Hej.